okay, nu skal vi bare lige høre. Det er fordi, der har været rigtig god respons på det der lille trommevideo. Og så tjekker jeg, måske skulle lige se, hvordan vi bor. Og vi har været afsted nu i 3 uger. Det her, det er vores hjem. Der bor vi 18 mennesker inde i den her bus her. Kom med ind for, det bliver en lille hurtig rundtur. Her kommer man ind. Så er der en lille minibar. Det brugte vi blandt andet i går. Og så kan man sidde her og sidde og spille kort, og man kan sidde og drikke lidt, og sidde og snakke. Og så er der et lille køkken. Et lille køkken her. Så kan man lave lidt toast, og der er musik her. Kom med. Hej, Blacken. Kom med. Så er der, så er der toilet herinde også. Ja, der er sgu ikke der. Okay. Yes. Og så herop. Der har vi så, altså efter 3 ugers tid, så er der altså lidt beskidt med det. Yes. Altså, det er backloungen. Det er her, hvor man kan spille PlayStation. Selvom du spiller Hogwarts Legacy, jo. Hvor er din spilsæt? Nå, ej, der er ikke kommet ind. Og jeg kan heller ikke. Hogwarts Legacy, FIFA bruger vi også meget tid på. Det er Andreas Lund blandt andet rigtig dårlig til. Nej! Og så her, det er så her, hvor 18 mennesker ligger og sover på eget række. Kan man se, og hvis vi lige går helt ned, ligger Lukas her og sover. Og jeg ligger her og sover. Og det er bare det sådan set. Fedt, hej.